Tøj, ciao. Ja, man skal jo vælge til og fra her i livet. Det gælder ikke kun i snil med vals. Og det gælder altså også om at vælge rigtigt. Prøv nu at se, om du kan følge med. Bum! Her sidder Ludvig Holberg og Adam Øgenslager foran Det Kongelige Teater. Her er Magasin du Nord. Her er Hotel Angleterre. Her er Danmarks Radios Koncerthus. Her er Fields. Her er lobbyen fra Hotel Bella Sky. Bum!